Lige præcis. Det skal du ikke gøre dig. Så vil jeg gerne spørge dig, altså... Jamen, det er det, der foregår, hvis du skal snakke. Hvorfor ikke? For de skal ikke foregå herude. Men det har set det jo folk. Vi kan sætte dig der, så vil jeg meget gerne spørge dig. Marie, får du med? Ja. Skal vi over? Ja. Ja. Hvad siger du? Hvorhen i psykiatriloven, eller retsplejeloven, eller et eller andet fisloven, står der, at I må skærme på min stue i en time? Du er ikke skærmet. Du er henvist til egen stue. Der er forhold. Du bruger i alle mulige ord. Det betyder stadig, at jeg ikke må forlade min stue. Du er ikke skærmet. Betyder det, at jeg ikke må forlade min stue, når du siger, at jeg ikke må stue i en time? Ja. Så bliver du skærmet. Så er jeg fængs. Altså, så er jeg underlagt, at skulle være på stuen i en time. Og gør jeg det ikke, så får det konsekvenser, at det kommer mange mennesker. Så bliver du skærmet. Så bliver jeg skærmet. Ja. Og når du så bliver skærmet, så ligger der den forskel af din tvang. Så er det en tvang. Ja. Så det er en, hvad, mellemtvang, eller? Det er ikke tvang. Det er, at du bliver henvist, og så kan du... Du trykkede alarm jo, ikke? Jo, for du spurgte, om jeg ville slås. Hvad snakker du om? Du kan kilde dig op andre med dine arme og sådan noget. Du spurgte, om jeg ville slås. Ja, det tænker jeg, når du går op andre sådan der og står og brækker med dine arme og sådan noget. Og så trykker jeg alarm. Og så trykker du offrede det her, eller hvad? Jeg gider bare ikke have ballade. Og så er det og så er der 0-2-lorange. Så hvad er det, jeg har præcis gjort her? Du har udført en adfærd, der gør, at der ikke er... Du skal ikke gøre det bredt. Altså nej, det, jeg gjorde specifikt, det var, at jeg rakte tunge. Ja, på en seksuel vis. Og det gjorde du også. Hvordan der ikke? Har du set, at jeg rakte tunge af dig? Det, jeg stod med ryggen til. Så. Præcis, så du ville ikke kunne se det? Nej, men det har din anden kollega set det? Min kollega så det. Og det er så Christian, der har set, ja. At jeg til ryggen af nogen på seksuel vis har rakt tunge. Ja. Og det gjorde du også over for Mathilde i går. Der var der bare ikke nogen, der reagerede på det. Og det var også seksuelt, og det kan du se på min tunge, eller hvad? Nej, det kan være grænseoverskridende, det er perverst. Nej, hvad mener du, mand? Ja. Hvad mener du? Du skal ikke sige ja, mand. I begynder at lave perversiteter, men det er jo ikke det her, det er injurier. Hvad er det, du vil spørge om? Og nummer to ting, jeg vil spørge om, det er, hvorfor den her mand, Havke eller Havneke eller Trisje, eller hvad fanden han er, hvordan han kan bilde sig ind, at komme ind på min stue, og nærmest truende, og så sige, at du må ikke optage det, du må ikke overvåge os, hvad mener du med reportage og sådan noget? Altså, har I noget skjult, tænker jeg? Hvad mener du med reportage? Reportage, det er det, jeg gør nu, det er, jeg spørger min vidner, lad os så at sige. Hvad har I set? Ja, men hvad mener du med reportage? Og så beskriver vidnerne det, vi har observeret. Det stemmer i overensstemmelse med det, jeg har observeret. Ja, så det er et interview. Ja, men den der adfærd, du lægger fra dagen, hele tiden konfrontorisk. Ja, og diskutere. Og diskutere. Ja. Og ikke fatter, hvad meningen med en tunge kan gøre med seksualiseret. Det har jeg også sagt til min anden patient, Mirza, at han skulle være seksualiseret, ikke? Det gør du jo ikke, hvorfor de mandlige personaler er sjov nok. Og seksualiserende? Ja. Så lige pludselig efter 6 måneder er jeg seksualiserende, fordi jeg i ryggen af en kvinde har rakt tunge. På den måde, du gjorde det. Ja. Hvordan gjorde jeg det? Vil du prøve at vise mig det? Nej, det skal jeg ikke vise over for dig. Jeg ved jo ikke, hvad en seksualiserende tunge betyder. Hvis du har læst det, der er skrevet i SP, så ringer jeg til mig. Gør jeg op og ned med min tunge, eller? Ja, det gør du. Gør jeg sådan højere? Det gør du faktisk. Væk op og ned med min tunge? Ja. Sådan der op og ned, hvad betyder det så? Skal vi diskutere det? Det vil jeg gerne diskutere. Ja, det altså, I er jo psykofaglige. I er jo ansatte, ikke? Nu kører du ud af en tangent. Hvorfor gør jeg det? Fordi sådan noget skal jeg jo ikke diskutere. Jeg er fuldstændig latter. Og definere min tunge til at være seksualiserende mig. Og skærme mig. Og jeg har ikke noget at sige. Du er ikke skærmet. Jeg kalder det en skærmning. Det kan du også. Du kan også sige, at du blev låst inde. Fordi jeg måtte jo gå ud derfra, vel? Det kunne du bare gøre. Så var det kunne du bare gøre, ikke? Så var der mennesker, og så var der vold, og så var der magt og anvendelse. Ikke så højt. Her gik jeg frivillig ind i stuen, ikke? Ja, og det var rigtig godt. Og jeg var faktisk også på vej i stuen, inden du kom over for mig og skulle markere dig med dit bryst. Men du valgte alligevel at trykke på alarmen, og gøre det på den måde. Og det er mindste nedsprincip. Det var det ikke. Det var tvang. Eller det var nej, med fuldstændig som det skulle være. Her føler jeg mig krænket, og det er det, jeg vil have lov til at sige til Havke. Lige hør her, vi har fuldt loven. Det er punkter for ikke. Ja, det gør du så ikke, man, fordi du definerer min tunge til at være noget, der får rygt. Ja, ligesom du også definerer min jødeforståelse til noget, der er forrygt. Det har vi slet ikke snakket om. Ikke også to, men det har alle de andre åbenbart snakket om i personalegruppen. For det er hele min engagement i sygehuset, der handler om, at jeg ikke må sidde i fællesmiljøet og tale om jøder eller Israel eller noget. Præcis. Så vi ændrer strategien, men nu er jøderne glemt. Nu er det min tunge, der er hele verdens omdrejningspunkt. Ja, farvel og tak. Tak for samtalen. Tak for samtalen.
De har skrevet, at det der ikke er den 25. august 2023, men det er sikkert den anden dato, hvor jeg har knippet Christians mor mig.